Was auch drüber, willkommen zu einer neuen Episode als Survival Games von Mindplex. Das ist geht in lang Zeit noch. Aber jetzt will ich wieder gucken, wie Minigames aussehen. Das finde ich ja. So, skal vi se, hvor god jeg er, eller hvor dårlig jeg er blevet. Og hvor lang tid jeg kan overleve. Det er lang tid siden jeg sådan har holdt til slutningen. De gange, få gange jeg har spillet. Så skal vi ikke bare håbe, at vi får et eller andet ud af det her. Og ikke bare dør. Så ja, vi fik en diamant. Wow, hvordan kan jeg løbe forbi den her? Nok derfor. Det er derfor jeg kunne det. Men kan vi finde en chest her noget bagved i stedet for? For der er ikke så mange folk, jeg skal sådan lidt væk fra, hvor de kan se sådan mit navn tydeligt. Åh, det var bare min hund. Vi skal prøve det der med at løbe lidt, kan jeg godt se nu. Og så kommer isen dernede bagved. Pas på med at løbe, ja. Derfor løber vi. Åh, jeg har bukser. Vi mangler bare et eller andet, man kan slå med. Og så bare lige lidt hurtigt. Tak. Ikke fordi jeg er ikke så tryg ved at være lige her lige nu. Kan jeg godt lige mærke lidt. Ja, vi klarer det. Iron sword. Så mangler vi bare mad nu, og en workbench. Den havde jeg ikke set før. Maden kom der. Men workbench, den arbejder vi stadig på. Fordi kan vi bare få fat i sådan en også, så kunne det jo være... Kunne det jo være luksus. Fordi at jeg har jo faktisk tingene til at kunne lave et... Iron sword. Det der hus deroppe, der er vist en der... det var et ansigt. Supply drop. Dem gider vi faktisk ikke at have, fordi så går alle sammen efter den, og så har jeg tid til at lige at... Tid til at lige at få fat i... Den er taget, ja. Jeg mener, hvis der er en workbench et eller andet sted herinde. Lol, er det ikke supplied op? Jo. Jo mere det, jo bedre. Jeg kan mærke, at jeg begynder at lagge nu. Der. Hvad siger min FPS?
Jeg har faktisk gjort, som FPS er konstant på 80. Simpelthen, jeg har lige vist en, men jeg gad ikke lige have alle de ting der. Åh, der var isen på vej. Nok ikke den der vej, så. Se, skal du så ikke bare... down? Kan vi? Kan. What the fuck? Mit jernsvær forsvandt. Det kunne jeg slet ikke stave til det der. Mit svær forsvandt. Vi vandt efter fucking lang tid, man. Fucking godt. Vi ses i næste episode.